Hej alle sammen, og velkommen til min første video her på kanalen. I dag har jeg en ven med. Hej alle sammen. Og det er så Nikolaj. Og i dag skal vi lave, hvem der kan lave flest jubelscener. Det starter. Okay, jeg tager så Golden Ronaldo. Jeg tager Bellingham. Så tager jeg Laudrup, hvor han ligger nu. Så tager jeg Salah. Jeg tager Van Dijk. Jeg kan ikke lave den, men Værmøller så baglænder. Ja. Så tager jeg så Mbappé. Så tager jeg Yamal. Jeg tager så også Yamal. Jeg tager Mbappé, hvor han glider på knæene. Så tager jeg så Hakimi. Hvis I så dengang, hvor Marokko slog Spanien ud af VM i Qatar, hvor han scorede på straffe, og så gør det her som en pingvin. Jeg tager der, hvor de løber ud til hjørnefladen, så bruger den som en guitar. Jeg tager den, hvor de også løber ud til den hjørnefladen, og så tager den hjørnefladen, og så som en sniperagtig. Jeg tager den, hvor de lader som om de har brændt i benet. Okay. Jeg tager Rudiger. Jeg ved ikke helt, hvem der har lavet den, men den, hvor de danser. Så tager jeg en meget mærkelig jubelscene. Og så tager jeg den, hvor Holland sidder ned. Altså, hvis jeg ikke allerede har tændt den, men jeg er ikke helt sikker. Det har du ikke nu. Jeg tager så den her. Rashford. Jeg tager Okay, så kom. Og det var den video for i dag. Vi håber, at I nyder den. Og husk lige at gå ned, og så husk at subscribe. Tak for det, alle sammen.